Lasse Sømmergaard, tillykke med kampen. Tak. Du holdt målet ringet endnu en gang. Ja, det var dejligt. De spiller en fin kamp, og føler godt styr på dem, og de har jo ikke næsten en halv chance i hele kampen, så det var ikke så svært i dag. Det var ikke så svært i dag? Nej. Du har en oplevelse af både Øst- og Vestkredsen. Hvordan vurderer du Øst- og Vestkredsens styrkeforhold? Jeg vurderer dem til at være nogenlunde lige tophold. Altså de er, hvad kan man sige, de er lige stor styrke. Føler det, der udmærker sig i Vestrækken, det er, jeg synes, bundholdene. De har et markant lavere niveau end i Østrækken. På de hold, der har en god dag i Østrækken, der kan alle slå alle, og det kan de jo sikkert nok også i Vestrækken, men der skal noget mere til. Altså jeg føler, at gennemsnitsniveauet er højere i Østrækken, men toppen, det er det samme, føler jeg. Er det en overraskelse for dig, hvis Hvidovre ikke holder hjemme? De lå jo flot lige omkring jul. Ja, altså jeg tror, at Hvidovres store svaghed, det er, at de vil rigtig gerne spille meget offensiv fodbold, og det har holdene måske læst. Altså nu har de mødt dem en gang her inden vinters og forberedt sig på det, og det er det, de har svært ved at kapere her i foråret, synes jeg. Så jeg tror, det er HK, der nu var førstepladsen derovre nu. De har været ekstremt stabile og vundet 13 kampe i træk. Ja, det bliver spændende at se, hvem der skal spille om oprykningspladserne. Ja, nu må vi se. Ja, vi håber på FC Fyn jo. Det håber vi også. Ja. Tak for det.